Nå, nu skal jeg altså lige se vores lille hus. Vi har vores bungalow, vi har sovet i nat. Altså her, der ser det meget godt ud, ikke? Vi har palmer. Vi har vandet lige hernede. Bum. Så lækkert nok ud af det hele. Og så ser vi vores trappe. Op til Patrick. Der har vi Patrick. Har vi vores flethytte. Måske så se den, når vi kommer indenfor. Det bliver et kæmpe stort palads. Der sidder Patrick Søren stadigvæk. Han sidder på en dejlig madras. Sover som en kongelig. Det er madrassen. Det må være som en sofa, tror jeg. Prøv at se. Det er da pænt, ikke? Vores dør. Tænker man, nå ja. Det er fint nok. Der er vores fan, som vi fik at vide. Det er ikke en loftventilator. Vores seng. Her i nat, der fjerner vi så en edderkop her på den her størrelse herfra. Vi havde heldigvis en myggenet. Vi ikke har noget lagen på sengen. Og jo, vi har et spejl. Det er vores lille spejl. Tænder lige lyset. Det kan være, man kan se rigtigt her. Dejligt, dejligt. Lækkert sted at sove i nat. Nå. Så skal I se vores toilet. Og jo, det er vores vindue her. Der er ikke noget glas i, men det er et vindue. Og det kan ikke lukkes. Det er Huni. Hej Huni. Vi får besøg af en hund. Der går ned. Den går hernede under mig. Lige den. Lige den ned. Bum bum bum. Det er sød. Ja. Det her. Vores kunst på væggen. Er meget fint. Og vores palmeblade. Jeg har en kost, hvis vi har brug for det. Nå. Nu skal vi se vores toilet og bad. Der er toilettet. Der er spanden med vand, så du kan skylle efter, hvis du skal lave noget. Der er vores bruser. Læg mærke til, der er kun koldt vand. Vi har hentet håndklæder. Vi var jo købt toiletpapir. Dejligt. Og jo, så en toiletrulle holder. Man vil ikke kunne nå den. Og vores toilet. Vi kan også se at tænde lidt lys. Det er jo avanceret. Der er lys. Ikke mærke til brandsikkerheden. Elektricitet. Dejligt. Nå. Meget dejligt. Ingen af os har taget bad her i det her kolde, sindssyge vand. Nå. Ja. Det er vores luksushytte. Og Patrick og jeg er meget tilfredse med det her, ikke også? Jo. Jeg tror, vi siger tak for den her gang.